Top! Babe, mag-rush a drinking the bad. Hoy! Hi! Tapos na? Tapos na kumain? Oh, dyan kayo? Hindi kami dyan, dito lang. Hi, hi! Hey, look! No. Only the boat is... What is this? The statue of friend, man. Get a cool cafe. Yeah, Sally. The man is. You want me to be like that? No, the man is. But what is that? The motorboat? Angels. What is that? The motor? What is that? The motorcycle, the angels group, what is it? Hells Angels. Yeah. Is it that one? Yeah, Danny. I babe, I have in the video. Then also we are yeah, my nation in the Angels. Yeah. They're opening the upstairs. How can you see them? Huh? Okay. I really don't know. Bubble. Just. Yeah, hold this. He's so interested with the big man, Mamsi. Huh? So much. It's key. It's short. Skip. Up. Put, Manu. Up, put? Manu, put. I. I love you, right? Bad, this cat lost. Stain. Grandma, she wants to keep the stain. Skal man også have det på, man kan se, eller? Hvor mange er I har også. Jeg har også. Jeg kommer lige ud med en kugle, og lige får så lagt. Ja, tak. Ja. Jeg skal nok løfte her. Masha, gider du stoppe? Men skal du have det på, når man ser, eller? Ej, jeg har ikke. Hvad er det, der? Det er så
Hej. Ja, han kommer ud, og så får vi noget sodavand. Ja. Ja. Så kan vi sidde her. Hvad? Blomster? Skal vi sætte os her? Ja. Vil du sidde ved farmor så? Ja. Hej, en høj stol. Ja, jeg får lige se, om jeg har en. Let's go there, baby. Where? There, by there. Where? That one by, in the other side. No, you sit here. Det er så hyggeligt. Skal jeg rekke lidt ud? Jeg sidder nu. Ja, mor sidder her. Der kommer en stol til dig, mor. Ja, den er så flot. Den er lilla. Har mor købt den til dig? Det er en stol. Hvad er det så? Det er sådan noget net-agtigt i plastik, tror jeg. Det er også sådan noget, der holder stolen sammen. It will go as this is any at home. It's so nice here. Hello. Hello, my little skin. Ow, Mauno! Yeah, come on, see it. Mauno, stop. Mauno, so here. Baby, you can get pizza here. No, I don't want pizza. Masha? Hello? Hello? Hey. Masha, stop, sir. Masha, hello? Hello? Hvad er det der på? Masha, skal du have pasta? Spaghetti? Ja. Yeah. Nej, baby, because we're going to have pasta later. Pizza na lang for the time. Vil I have pizza? Det er pizza. Tomat, ost og salami. Som du også kan bestille en bare med ost. Jo, det kan du faktisk bare. Det skal de have til en til deling. Hvad er sild? Det er det her sild her. Ja, okay. Kom. Kom her. Den her har du break. Ja, den. Put the phone down when you do that. I'll just make it the 10 minutes here, babe. Skal jeg hjælpe? Skal jeg hjælpe? Op, se her. Hvad er der mere på den der? Det er helt fint. Tusind tak. Vi kommer bare forbi. Det er jeg rigtig glad for. Kan man sige. Ja. Nå, men det her, det er jo så bare til børnene, og de skal dele en pizza. De skal dele en pizza med ost. Jamen, det er jo bare med basilikum og mozzarella, ja, ikke? Ja, det må det være. Nej, det er okay. Der er også en med, hvad hedder det, tomat, ost og skinke, men det gider de måske ikke at bløde sig. Det er pasta kødsovs. Nå, der. Nej, de gider ikke skinke, og de vil hellere have det. Så! Farmor, må jeg skal kigge telefonen? Ja, det må du i hvert fald. Nej. Hvorfor? What do you want to eat? Farfars telefon. Den har farfar. Den ved farmor ikke, hvor er. Det er en fin look, baby. Magnus, ikke den app. Hvad er det? Vitamin! Give me this one, baby, for him. Nina. Vitamin!
Vi tar en inom glännen, det skulle jag. Vad ska du? Hej, farvor. Hej, farvor. Ja. Ja. Vad ska du köpa? Jeg har også en voksen pizza. Ja, jeg har fundet dem. Der må så have gengæld. What antipasti, Babu? Pasta? Antipasta. Ja. Kanin, jeg er så her. Må så have gengæld. Hvad er det for en? Må så have gengæld. Det er Filippas kat. Frischetta, tomate. What is this? Antipasta, that's... Manus vil du være sød og opføre dig ordentligt? Farfar is not there. Hey, Malu og Pifle. Du må så snart til at sige det samme, da jeg lærer at høre dig, fordi det er synd for Magnus. Ja, det er det faktisk. Sikke Malu og Pifle er kommet. Masha, vil du være sød og lade være med at råbe? Ja, vi skal lige have den der væk, fordi vi skal ikke snakke med Siri. Stop, Magnus. Er jeg lidt for tidlig på den, eller hvad? Nej. Nej, vi har fundet af det. Vi har bare lige nogle børn, der opfører sig som børn. De skal have en pizza. Kan de få en bare med ost? Bare en pizza. Jeg kan lave sådan en margarita. Ja, simpelthen. Lige præcis. Ja. Sådan en skal de dele. Dele, ja. Ja. Og hvad skal du have, Martin? Jamen, bare lige noget af dig først. Jeg vil gerne have sådan en gang spaghetti eller carbonara. Carbonaraen der, ja. Ja, yeah, det samme, mamma siger. Nå, men det er det samme for Phoebe. Ja. Nej, sådan bare sådan pepperoni pizza. Altså, det er det, der kommer til at spørge, ikke også? Så skal det bare være uden chili. Uden chili, ja. Ja, så ekstra ost. Jarmoland uden chili. Ja. Og så... Har I pommes fritter egentlig? Nej, jeg har det ikke. Og så, hvad hedder det? Så vil jeg gerne blive om cola zero, hvis jeg får lidt is i. Det gør du i hvert fald. Skal det være en stor eller en lille? Det er en... Ja, en stor. En stor, ja. Hvad skal du have med? Jeg skal have en stor cola. Stor, ja. Vand. Skal du have vand? Ja. Det er så bare en gang vand. Jeg har med brus eller uden brus. Uden brus, ja. Og så en lille, hvad hedder det, æblejuice eller et eller andet til dem. Ja. Ja, tak. Nå, nu skal manden have dem igen, ikke? Må man ryge her på terrassen? Ja, det må man gerne. Jeg kommer lige med et aske. Tak. Se, hvem er det, der er der? Farfar. Samler du farfar? Ja. Farfar arbejder. Farfar sur og arbejder hele tiden. Nej. Han er bare knæven. Ja, ikke på Marcia, Magnus. Kun på farmor. Magnus? Savner du farfar? Mm. Men farfar gider ikke komme besøg, Magnus. Du er ond. Du er så ond. Han vil da gerne besøge. Ja, det er det altså også. Det er bare et værke. Nu kan du spare en mor, ja. Magnus. Det er han. Ja, det er et skægt røde. Nej, det er sgu ikke mit skægt. Det er noget for din trøje, tror jeg. Ja. I need to release. Ja, jeg kommer igen. Hvad skal kigge? Nej. Jeg skal kigge og samle.
Nej. Du skal da ikke se far, mor tisse. You're so interesting with that. Bunalam to ka. 20 minutes lang, 20 minutes. Yeah, please look. Please. Huh? Please look. 20 minutes? I have to, what's this, 5 minutes more? I have to go there though, eh? Ah. Why is it so big? Minam so hot. Oh, oh. Old Pio. Hvad med Bong? Men det hjælper ikke, at de går med ud, når jeg lægger ned. Når det er noget, der går med ud. Det er ikke en anden sted. Og det går lige. Og det går lige. Det er et helt nyt sted. Men det går jo en helt nyt sted. Før, der er det helt nyt. Nu er det her foran herinde. Ja, det er også det. Det er fantastisk. And Phoebe is 80 kilos now. Excuse me, almost there. Come here, please. I'll just do this one, Babu. 1 minute na lang. Yeah, they were good. Hvad sagde nu, du skulle komme igen, ikke? Åh, rull nu, det er bare juice. Ja, men det... Igen. Igen? Mere. Mia. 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 Wow, okay, nice. Mia. Nej, bind Lisa, Magnus, bind Lisa. Lige om lidt, skat, ja. It's waterproof, det er this one? No. It's not waterproof. It's not soaking. Can you please tell me one more time? When did Popsy give that to Mauno? Ha, that's from Marshaba. Is it again, again? When Popsy give stuff from Marshaba. Then that. Oh. Mia. The egg Mia. Jeg kan simpelthen ikke drikke... Jeg skal enten have Pepsi Max, eller det ordet. Jeg giver ikke alt det der zero, der jeg giver simpelthen ikke drikke det. Jeg kan ikke drikke det, hvis jeg får is i. Åh, du er tørstig, lille skat.
Mads, jeg var tørstig. Og ved du hvad, når vi er færdige her, det er derfor, jeg ikke gad til at tage hjem nu. De to, de der, de falder i søvn. Mads er ikke sovet.